Hej, og velkommen til endnu en video fra undertegnet. Denne gang har jeg valgt at tage ud til Roldskov, som ikke er den store Roldskov, som de fleste af os kender, men Roldskov ved Horst. Jeg tager herud for at få lidt at spise, men også for at lave en lille anmeldelse af det sheltersted, der er herude. Jeg har skrevet med et par stykker, som har udtrykt, at de godt kunne tænke sig at prøve at vide lidt om, hvordan shelteret er herude omkring Rold. Især i forhold til det med at have børn med. Det der er med børn herude ved Rold, det er, at der er en stor sø bag ved mig. Og den er pænt dyb. Der er ikke nogen form for afgrænsning ned til søen, som vi vil kunne se, når jeg kommer lidt tættere på. Shelteret ser fint ud. Det er flittigt brugt. Men det er rent. Og det er meget nemt at komme hertil. Så hvis man nu skulle afsted med mere end et barn og have en masse oppakning med, så er der rigtig gode muligheder for at komme herind. Der er ca. 500 meter fra en parkeringsplads, hvor man går på en bred indgangssti. Det er en bred vej, man går på. Længere nede bagved, der kan man finde et toilet. Om man så har lyst til at bruge det, det er sådan en anden side af sagen. Det er et klassisk muldtoilet med et lille shelterbyggeri rundt om. Og som I nu kan se lige om et øjeblik, så er jeg her ved shelteret nu. Rigtig fint shelter hernede, og jeg ved ikke, om I kunne høre det, men der var lige en fisk, der sprang i søen. Fiskning, det er forbudt her ved den her sø, men jeg kan lige tage og gå lidt tættere på. Og så kan det være, at man kan have fornøjelse af at i det mindste se nogen, eller fange nogle frøer sammen med ungerne. Der er utrolig smukt hernede. Jeg har en gang oplevet at se rådyr herinde i det her skovområde her. Det, man skal være opmærksom på, det er meget græs. Så man kan godt komme til at bøvle med flåter, men det er jo uanset, hvor man kommer hen, at man kan komme til det. Ja, det var egentlig det, jeg havde at sige omkring det sheltersted her. Der er ingen bookning på, kan jeg tilføje, så det er første mølleprincippet. Og som sagt, så er det flittigt brugt, så man skal være heldig i weekenderne, når det er godt vejr med at kunne få en plads herude. Folk de plejer sig til gengæld at være meget søde til at dele med andre herude. Hej så længe.